Clara, vil du have nogle sodavand? Ja, det skal jeg. Ej, skal vi ikke prøve det? Ej, jeg ved altså ikke helt. Det vil jeg altså gerne, Jonas. Kom nu, Clara. Det kunne være sjovt. Okay, det kan vi godt. Jonas, hvordan gør man det her? Inden man starter, skal man køre nogen én gang for hver person. Og man skal altid huske at sige farvel, når man slutter. Okay, jeg starter. Er der nogen til stede? Hvad er det, I laver? I kom galt af sted. Jeg skal nok lade være bedstemor. Ej, kom nu, det kan vi altså godt. Ej, fuck nu det. Kom nu, Clara, det kan vi godt. Ja, kom nu. Ej, jeg vil altså ikke. Ej, kom nu, Clara. Okay, så. Hvad er dit navn? Seks. Did you understand? Hvad sker der? Fuck! Hvad skete der?